Snart 9. Lille Olsen, det er lørdag, solen stråler. Og hvad så? Sig mig, vækker du mig med dine modbydelige spidse albuer? Bare for at underrette mig om, at det er min fridag. Klokken er snart slagen 9, og det er pragtfuldt vejr. Du ved godt. Morgenkaffen først, så vejr med længe. Husk for lille aftale. Aftale? Nå ja. Præsten sagde, at du skulle følge din ægte hvide husbund i tykt og tyndt, så følg lige med ned under dynerne. Han sagde også, at du skulle ære at lyde mig. Ja, i medgang og modgang. Ja, der mere? Jeg tænker mere på, hvor nyere og mere jordnære kontrakt, som du frivilligt har accepteret. Ellen, ikke noget om lige ret mellem kønnene, før min morgenbajer. Vi lovede højtidligt, at vi skulle skiftes til weekendtjansen, og det er din uge, og din vagt starter nu. Nej, det kan da ikke nænde. Du ved, jeg er så overkørt. Morgenkaffe med rundstykker, et med mild ost, et med grebfrugtmarmelade og et blødkogt æg, 3,5 minutter på sengen, tak. Det er sgu lige hårdt nok. Et er, at man skal krasse kleinerne sammen med den 30%, men at man også skal være weekendbutler for sin hjemmeliggende hustru. De satans røgstrømper. Nej, det er sgu god. Og husk nu saltet til mit æg, skat. Salt? Ja, det er vist også det eneste, du får. Og dog. Det er det, jeg siger. Du er meget hurtigere end mig, når det kommer til stykket. Vær så artig, frue. En morgen komplet. Beklager, frue. Det er, hvad vores berømte køkken kan byde på. Vandforsyningerne har svigtet. Jamen, min kaffe. Mit æg. Hvad vil du gøre? Jeg agter at følge udviklingen fra denne position. Så, ikke snyde. Så dig først. Mit røntgenblik siger en. Ah, ikke dårligt, men heller ikke godt nok. Der er to. Hallo, stakkels du. Ja, hvad fanden, det er da klart, mand. Man kan ikke både være modstander af det kapitalistiske konkurrencesamfund og samtidig verdensmester i kluns. Det er din tur nu. Mm. Hvor mange bjælker har vi tilbage? Du har to af en. Nej, du må... Hvor grabberne væk? Den her er der bedt for i alle landets kirker. Jeg siger en. Nej, denne gang fik jeg dig. Der er nemlig bare røv. Okay, du vandt. Apprevu, madame, efter den. Nå, det gør ikke noget på jeres ord. Du må godt først. Må jeg godt først? Det var dig, der fik den pragtfulde idé med det der. Ja, hun er ikke skøn at skue. Marmorvild med høvisk rejsning og dog jomfruelig. Den anden kvinde i mit liv. Åh, hvem var den første? Du, mit livs lys. Og nu skal du indvie vores nye helligdom. Et liv i regnet. Og opretstående swimmingpool. Det er slet ikke råd til den. Bare roligt, du er alt under kontrol. 120 i udbetaling, 50 kroner om måneden og resten i byretten. Spring ud, min blomst. Yeah. Men først din morgengave. Darling. Ej, altså, du er ikke rigtig klog. Nej, men jeg er betænksom. Nej, hvad er det? Næh, en badehætte. Skønt. Du ligner Kleopatra og træffer Nilen. Og nu går jeg i floden. Nej. Gå tør skoet ind i det allerhelligste. Jeg står ved instrumentbrættet. Ind med dig. Du aner jo ikke, om jeg er vandskræk. Jo. Vi er 37 grader og passer, frøken. Tror du ikke, jeg tager lidt varme? Se her. Klar. Parat. Start vandfaldet. Og nu kæft, der er ikke sket noget endnu. Du har været med lidt vand. Hvad fanden? Det er sgu en sammensværgelse. Nul vand. Jeg lægger sgu sagen. Ja, hunde fryser. Så
så kom ud i varmen. Vandværket strækker. Men hun er nu skøn at leve. Ikke du? Mm. Far skal nok finde på noget. Ja. Ja, det var desværre det sidste i denne omgang. Nej, jeg kan ikke stole på nogen. Hvad gør vi nu? Ja, ja, giv mig dog en chance, Kloper. Jeg skal nok... Jeg skal... Jo. Ja, det står H2O. Det er to dele brønd, der er en del ild til. Ilden, ja, det har vi nok her. Men hvor kan vi have fat i to rumfang brænd? Nej, det tør sig, de vandsmægter, de dør. Og ansvaret er mit. Ja, vand for satten, ja, det. Ja, for satten! Nu skal I få vand, kære venner. I kan to, I skal få vand. Ja, I skal få bruseball over det hele. Det... Clausen? Er det der rigtig klog? Ja, mor dog! Clausen! Der er mor, jeg sagde! Men I straks kommer op og fjerner alt det her, og lægger brostenene på plads. Jeg skal nemlig fejre fortov. Det gør jeg hver dag. Øjeblik, Marker, så er jeg hos dig. Jeg har ikke nogen øjeblik at give jer. Det er mit fortov, og det meste af gaden. Hvad er der nu, Marker? Jeg er ikke deres, Marker. Mit navn er Meyer, Lisebert. Og jeg har bedt dem om at fjerne alt det roderi fra mit fortov. Det skal være nu. Det må du hellere snakke med kommunen om. Det er mange år siden, jeg holdt op med at snakke med kommunen. Jeg passer mit, men det kan kommunen ikke, så vi ikke har noget at snakke om. Og se, så kom væk. Ja, slap af, Marker. Det var kun til et par uger med lidt held i sprøjten, altså. Et par uger? Ja, så må jeg snakke med kommunen. Hvordan har de tænkt mig, at mine lærere skulle komme over på den anden side? Vi er så flinke. Vi laver en fin lillebæltsbro til jer. Vil du have en bajermakker? Ja, tak. Mange tak. Hvordan tog de forresten det der med vandet? Vandet? Hvad mener de med vandet? Ja, så er vi kappet vandet ind til jer. Sig mig, har kommunen også taget vandet? Den herre vasker sig måske ikke om morgenen, hva'? Så må jeg bare være præser. Nå, men så kan du sige til dem, der bruger vand, at det kommer igen til fyraften. Med det heldige sprøjten, altså. Ellers så fortsætter vi på mandag. Men hvad er det, I roder med under mine brosten? Vi skal til at lægge fjernvarme. Fjernvarme? Jeg har ikke hørt noget om fjernvarme. Og det er slet ikke sikkert, vi vil have fjernvarme hos os. Nå, I kan være bombesikre på, at I heller ikke får det. Det er nemlig til den nye kontorbygning om bag boulevarden. Og hvad har det med vores vand at gøre? Se nu her, Marker. Her har du hovedkloakken, ikke? Mm. Og her kommer vandet ind. Der har du gasledningen. Og der ligger elkablet. Og deroppe, der kryber altså telefonledningen, ikke? Og ind imellem det skulle fjernvarmen altså føres. Er det virkelig? Det er altså meget interessant. Ja, og når så man først kommer derned, så konstaterer man altså, at det overhovedet ikke ligger sådan, som det ligger her på kortet. Altså, jeg kan godt betro dig, Marker, det er endnu værre end en tarmoperation. Åh, Gud, nej, sikkert det. Min mor havde engang tarmslyngen. Jeg vil sige dig, hun led. Ja, vi skal nok skynde os. Stol på det, Marker. Skål. Skål.
Og du skal ikke bryde dig om at komme tilbage, før de er fyldte. Du behøver da ikke at blive så strid. Bare fordi man fyrer en af, om man er født i vandmandens tegn. Jeg kan aldeles ikke se noget humoristisk i det. Ved man, han skal have sit bad, du må også gerne have vasket dit skjorte, ikke? Jeg kan aldeles ikke på nogen måde. De skal fyldes. Ja, jeg skal nok. Og jeg mener fyldt til randen. Som talt ud af mine læber. Kvinder. Og så på en lørdag. Du bliver jo ellers glad for bruseren. Ja, den er skide smart. Jamen, du er vand i. Du... Ja, tak. Ikke så meget snak. Nu er det bare at få noget vand i baljen. Det er bliver dig, der har vagten. Værsgo. Vand! Ja. Nu! Ja, nu går jeg. Nå, er det her sabotøren holder til? Altså, sig mig engang, hvad er det ikke en viseværds pligt at fortælle folk, når man lukker af for vandet? Her er mine dyr ved at dø af tørst. Jeg får slet ikke at tale om Bimmers bliver. Det er kommunen. Så hvor længe har de tænkt sig at blive dernede? Nå, kun til et par uger med lidt hen i sprøjten. Hvad fanden skal de banditter råde med i 2 uger i vores jord? Nu ved du, Olsen, at jeg er ret teknisk anlagt. Næh. Næh. Ser du, her går hovedkloakken. Her er gassen. Her cirka har vi elkablet, og heroppe kryger telefonledningen, og så skal vi lige ind imellem have lagt fjernvarmen. Afsted! Afsted! Altså afsted! Ja. Kvinder. Altså, vanskelig her ved det, er, at der er nogle gamle rør. Altså, det er ikke fordi, vi vil afbryde dit meget interessante på. Men hvor hitter vi vand? Ja, jeg ved ikke rigtigt. Nej, det har du sgu aldrig vidst. Jeg kan huske, da den gamle bybrønd blev tilkastet, så det dutter ikke. Nå, men så er der kanalen. Nej, det er heller ikke noget, vel? Hov, Larsen! Hvor skal du hen? Hente vand. Hvor? I rottehullet. Vand? I rottehullet? Ja. Vandforsyningen er formodentlig kun afbrudt i den ene side af gaden. Ja, det er nemlig rigtigt. Det sagde han også. Hvad i alverden er, I skramler sammen til, drenge, hva'? Det er da ikke fast lavn endnu. Undskyld, vi ulejliger den på denne særprægede fasong. Ja, men I er hjertelig velkomne. Det er bare så sjældent, mine gæster tager badekamme. Tak, lille Emma. Vi skal bare tanket op. Jamen okay, så tanker vi op. Skal der være øl, brændevin eller begge dele? Emma, du, det drejer sig altså, ja, hvordan fanden skal jeg udtrykke det, om en lille tår vand. Altså, Olsen, hvis du går på vandvognen, så lukker jeg værtshuset. Jamen, der er sket en naturkatastrofe. Oversvømmelse eller sådan noget, Line? Lige omvendt, frue. Vandforsyningen til vores ejendom er midlertidig afbrudt. Ville det være for mig en ulejlighed, hvis vi benyttede deres hane? Jeg giver gerne en omgang vand til hele Karin. Jeg synes, vi bør yde noget til gengæld, Gunnar. Ja, rigtig, Gunnar. Vi kan ikke bare sådan komme brassen. Nej, man må vel også have lov at puste lidt ud, ikke? Jo, men dyrene tørster. Det... Ja, det gør vi sgu også, Clausen. Tag nu og vælge menneskeligt, hva'? Åh, nej, det med, du giver vand, og vi får øl over hele linjen. Ja. Yeah. Dansk vand til mig, tak. Og hurtigt også vand indvortes, Larsen. Ja. Jeg er bange for, at ekspeditionens ophold i rottehullet bliver af længere varighed. Jeg har knas med kalk i rørene. Nå ja, det må tage den tid, det må tage. Ja, vi har gjort, hvad vi kunne i hvert fald. Ja. Tag en lille en med, Emma. Jo, tak som byder. Fum, der var den. Skål. Ved I, hvad det der minder mig om? Nej, vores fantasi slår næppe til. Det er vel noget om din gamle mor. Jeg var en lille purk, ikke større end som så i Hammerum Herred. Hver morgen... Før havde den god? Nej, lige efter. Så tog jeg året på skulderen og gik med de 2 vandspande 3 mile ned til landsbybrønden. For mor skulle jo have vand, ikke? Hej, Robert. Her kommer vandekspressen. Det er også på høje tid. Du kender dem, der er de helt skæve og rasseri. Bare rulle døren og jeg. Det er nok bedst, du tager den højere diplomati i anvendelse dengang. Det er nogle stridigskår, du. Og mændene, de er forsvundet som sædvanligt. Jeg foretrækker også at berolige dem på 2-mandshånd. Heldig asen. Clausen? Ja, det er der. De skal vide, fru Clausen, at deres akut opståede problem har gjort et dybt indtryk på Københavns Kommunes tekniske forvaltning.
dybt. Ja, det må de nok sige. Her står jeg med 700 tørstende dyr, og Clausen er forsvundet. Og... Netop, og for at lindre deres nød, så kommer jeg her med friske vandforsyninger. Veltempereret og lige så meget, de har brug for, må jeg bære beholderne i deres smukke hjem. Åh, de må. Værsgo, kom indenfor. Nå, hvad siger den så? Ja, hvis ikke tager meget fejl, så skulle ballen være fuld om 3 minutter og 20 sekunder. Intet kan standse fremskridtet. Nej! Men tror I, vores damer påskynder initiativet? De betragter det som en selvfølge, at vi rækker rundt efter vand. Ja, I skulle have fortjensmedaljen. Ramsterne er ikke noget problem med mine hartser og mine stakke små hartser. Så kan du godt gøre dig klar ved handen, Egon. Ja, så er der 5 sekunder igen. Nu! Så kan vi lige nå en omgang til. Emma! Ja, nu skal jeg jo ikke stå her og forsvare deres mand, Frohelsen, men det kan tage sin tid at finde et sted at tappe vand af. Jeg har en lumsk anelse om, hvor han tapper. Det er interessant at konstatere, hvor hjælpeløst store bymennesket bliver, så snart de selvfølgelig går ud og så som rindende vand svigter. Ja, jeg føler mig meget svigtet. Nu skal jeg bære beholderen ind i deres smukke hjem, Frohelsen. Ja, så vil jeg bruge det første vand til at lave en kop kaffe til dem. Værsgo. Tak. Hey, som jeg sagde og fastholder, den er ravruskende gal med sammenholdet i kongeriget Danmark. Hvor vi burde trække på samme... Hammel. Lille Maja, jeg ved udmærket godt, hvad man trækker på. Men har modarbejder og chikanerer man hinanden. Hvad siger Ure? 2 timer, 17 minutter og 45 sekunder. Så er vi lige ved vendepunktet, gutter. Vores mission er halvfuldendt. Men i krigens tid, der var det saftsus med noget andet. Der var vi alle i samme... Båd. Ja, det plejer med at være, ikke? Har jeg fortalt jer om dengang i vinteren 1943? Ja. Dengang du frelste den frie verden, Olsen. Lad ham nu beruse sig i Danmarks historien. Ja, min gruppe lå jo oppe i Lemvig, og ordret lød, at vi skulle afskære jernbaneforbindelsen til Holstebro. Men det sværmede med Gestapo. Altså, jeg tør altså ikke. Så gå ud og tis, Maja. Men det tør jeg heller ikke. Men vi havde ingen sprængstoffer. Alt var brugt. Så kl. 3 om natten. Sned vi os ud på heden for at vente på forsyninger for Rønne Fors. Men en eller anden usæld stikker havde givet Gestapo et præg. Ja, og pludselig. Så fandt vi os omringet. Fortabte! Men jeg fik en genial idé. Åh, ja, jeg vidste det. Ligefrem kæder jeg at høre en dokumentarisk... Nej, lille Olsen, vi elsker den lige så højt som Elverhøj. Ja, og vi har hørt den flere gange end Elverhøj. Og selvom den bliver lidt bedre hver gang, du fortæller så den. Så kan man jo blive overdoseret. Du må godt fortælle mig den en gang til. Bare du springer det over, hvor din bedste kammerat blev såret i skulderen. Åh, hold kæft! Jeg accepterer fakta. Så jeg lærte dengang, at man skal lære historien, men det er ikke moderne mere. Nej. Nu er vi alle så forbandet kloge. Og hver mand kører sit løb. Det er sket. Sket med sammenholdet. Og Gud nåede os alle sammen, hvis dagen kommer igen. Hvad for en dag, Olsen? Ja, Olsen mener den dag, kineserne står ved grænsen. Ha, ha, ha. Lige til at dø og grine over. Ja. Og det er lige nøjagtigt, hvad der sker en dag. I skal sgu ikke regne med mig som pacifist. Ja, der har absolut. Vi det. Ja, vi er parat til at sælge ud til den første, den bedste. Kan I ikke se det? Fællesmarkedet, fjernsynet, pornoen, hashen, det hele. Olsen, din tankeflugt er imponerende. Måske har enkelt af os svært ved at følge sammenhængen. Ja, nu er vi ligesom nået til et punkt, hvor sammenholdet må stå sin prøve. Emma, en omgang til. Jamen, det, så skal det også være den sidste, den her. Mine slørhaler skal have skiftet vand. Ja, så vil jeg tage ned for gøre. Tak for besøget. Og hils deres prægtige lille barn fra den rasjofører, når det vågner. Kom og snak igen. Jeg ved, de har et usædvanligt stort vandforbrug. Vi må ikke glemme det med vandet, vel? Det er ikke let at være enlig mor. Jeg ved overhovedet ikke, om Egon nogensinde kommer tilbage. Du er ikke ved at blive dårlig, Larsen. Nej, det er bare alt det vand. Egon! Egon! Så kan du godt slukke for et koldt vand. Ved I, hvad det her minder mig om? Nej, ikke din mor. Ikke din mor og mig. Nej, det minder mig om, at du i Emmerskov er en kæmpe stor vandhane, der giver flere 100 hektoliter vand i minuttet. Det minder mig om, at der er en tipskamp i fjernsynet fra England om 14 minutter. Så må vi se at komme hjem. Her, hjem til mig alle sammen. Ellen bliver sgu så glad for alt det her vand, at hun giver kaffe til hele banden. Ja, Eva bliver pigerne glade. Thank you.
Det kan måske lære jer. Fyldebøtter. Vandmænd, det er, hvad I er. Alle sammen. Jeg takker min Gud for jer, unge kat. Hvor fanden har de fået vand fra? Hvorfor var Rikke ikke med? Ja, så er jeg altså klar til den kolde dus. Er de også klar? Havns Kommune er altid klar. Nu kommer den første bølge. Det er ikke at løbe. Nu kommer den anden bølge. Kom så med. Nu kigger de jo længe. Mig? Nej, hvor kan de få? Jeg er jo sådan en slags tjenestervalg. Nu prøver vi med to på én gang. Jeg kan ikke blive prøvet. Gud, hvor spændende. Så er jeg klar. Er de klar? Det kan de tro. Ja, ja, så kommer det. Nu. Ja, det er ikke skønt. Åh, det var simpelthen himmelsk. Jo. Giv mig lige det store badehåndklæde over på sengen. Sådan, din skat. Sådan. Tak. Selvom jeg ikke aner, hvorfor man skal holde sådan på anstændigheden. Gud, hvor det bad friskede. Det må de godt komme og gøre en anden gang. Hej. Tilskuere, et godt publikum, der lever dejligt med i spillet og forstår at vurdere præstationerne. Han var meget betænksom. Kom vand i hvert enkelt fuglebad og hold Bimmer med til at vaske. Og så beleven hjalp mig med opvaskemaskinen. Ja, hvis vi havde sådan en til daglig, behøvede vi kun én i hele huset. Bare spørg Rikke, der var sgu service på. Det spørgsmål har Ture og jeg gennemdrøftet. Ikke nok. Tue fik der skyld af ham rigtig godt igennem. Ja, bare han ikke får lungebetændelse. Den lille stakkel. Den lille stakkel i øjet. Man skulle klage til overborgmesteren over sådan en laban. Åh, for sat! For hvad dog? Indtrængen uden lovhjemmel og forstyrrelse af privatlivets fred. Og til Dyreværnsforeningen. Han har overdoseret mine mus med vand. Det kan blive meget alvorligt. Hør, skulle vi ikke indstille ham til et eller andet? For ædel død. Hold så kæft, hvad? Man kan overhovedet koncentrere sig om spillet, for det er skræt. Wow, for en tak. Ja, det mener mig. Ja, hold så kæft, Maja. Centre, Peter Osgood går i luften. Hætter, men Alex Stepney er velplaceret. Gud skal lov for fjernsynet. Ja, det er trods alt vigtigere end vand. Chelsea's tredje. Manchester har haft et. Smedhørs sparker, men... Og så er det målet, der er besparket. Lort. Det er sgu telefonkabel.dk, og det er indledningen, eller hvad? Ja. Det vil vise sig. Hurtigt, Larsen! Din lommelygte! Jeg skal lige have fat i Sølhøjs nummer!